Så lave nogle blogs der og sådan noget. Det er der mange, der gør. Ligesom Ja. ham der Rasmus Borup, mener jeg også nok, han hed. Jeg kan ikke huske det. Men ham der for vores community hvad hedder han? Ham der Rasmus. Sæt og spil, sæt og spil pik. Sæt og spil pik. Han er what the fuck? Hun tøjer det hele. Kæft din chat, den er god i dag. Hvor er det sjovt. De... Hold nu kæft. Hvad laver du? Jeg sidder og rører mig selv til tænkt. Oh fuck man. Hvis bunden ikke bliver sur. Kappa kappa. Åh hvad? Jeg tror jeg skal dø. Swift Rage spil den kødfløjte. Det er så virkelig sjovt. Kan jeg nu din... Jeg får lige læst den op igen, hvis jeg kan finde. Hvad laver du? Jeg sidder og jeg kan ikke engang læse den op uden at grine. Okay, jeg prøver. Er du klar? Ja. Hvad laver du? Jeg sidder og rører med mig selv, mens jeg kigger på dig. Fuck mig. Jeg er varm. Fuck, man. Og hvad? Jeg ligner sikkert en, der er ved at tude og alt muligt. Jeg synes simpelthen, det er så sjovt. Jeg kan ikke tage det seriøst. Hvad laver du? Jeg selv rører med mig selv. Det er ikke sjovt, når man ikke læser det op. Mm.